For helvede, det er dejligt med en cola. Jeg skal lige få den op her engang. Det er godt med en Pepsi, sådan. Sodavand, det er bare det bedste. Ja, den bruser du. Og hun bruser lidt den der, hva'? Det smager godt. Skål i sodavand. Nej! Det er værd at stoppe begge to, lige hvor jeg er. Drop sukkeren. Det er værd med det, I er tykke og fede. Tag dig den her. Prøv den, unge mand. Så det vil sige, at jeg kan spise mange flere pomfritter, uden at blive tyk? Ja! Jubi! Og dig! I kan se en Pepsi-fan. Læg den fra dig op. Hvorfor? Fordi jeg denne her Pepsi Max. Ligesom har power, ligesom har styrke og meget mindre sukker. Og med et ekstraordinært billede af Messi. Nattes Maxi. Jamen, er der ingen sukker i? Slet ingen sukker. Hvordan kan det så smage så sødt? På grund af mig, Jeremy, specialdesigner sødestoffer fra alle verdens lande. Afrika, USA, Indonesien, Danmark, Afrika. Fantastisk. Prøv det. Ingen sukker. Du vil ikke være tyk med disse to skønheder. Fantastisk. Prøv det. Sukkerfri cola var aldrig erstatte den rigtige, okay? Det er bare en fucking dårlig salgstræk, okay? Fat det nu! Der redder du lige i dagen, boss. Yes! Fuck sukkerfri sodavand! Bevar originalerne! Motherfucker! Mongo fucko! Ja, nå se, boss. Så er der fodbold igen. Ja. Skal vi ikke ned og se det? Okay. Ja, fedt. Fuck sukkerfri motherfucker.